Sikker ikke? Fuck! Jeg har ham. Johnny. Jeg har ikke mere stamina! Begge! Oh shit! Triple fucking shit! Oh my fucking god! Styrke er bedre. Wow! Styrke. Det kan også kun 2. Okay. Idiot! Men er den døde? Hvem fuck blev ind i mig? Jeg er glad nu. Oh shit. Au, for fanden. Oh shit. Kom vi op fra Vassi. Nej! Der er en health pack. Hey! Allahu Akbar! Oh! Vassi! Oh nej! Desværre. Farvel. What the fuck? Hjælp mig! Johnny, jeg fucking knipper dig. Welcome to hell. Mina? I'm sleeping. Så engang en Big Mac. Ja, det var mig. Der er Mikkel også lige ved at dø. Ej. Det kan faktisk ikke være, at man bare kan droppe her. Jeg tog meget liv. Oh nej. Mig ihjel. What the fuck var det der? What the fuck, det er snyd. Vi fucking brændte den med gas. Jeg stod bare på den, og så døde den. Lave eller hvad? Oh my god. Hvor meget den der... Er den død? Hvad er den? Nå. Ja. Det kan jeg se. Jeg holder en tog, mand. Det smager det der. Is. Ja. Folk fuck af. Som sit. Hvorfor træder du nøjagtigt sammen med? Hold nu heldig. Fuck, det lød som Roblox. Det er ikke sound effect, det der. Altså, det er jo. Nej, da han drak Mikkel. Nej, jeg myrdede altså lige Johnny ved mig. Det tror jeg, han gjorde, ja. Nej. Det er bare. Hvorfor dræbte mig, det dumme svin? Eller gjorde næsten. Jeg siger bare hovedet af igen. Det var hurtigt. Ved det. Hold den. Jeg kommer.
Nej! For bag. Nej, hvad laver I? Nej! Jeg prøvede at redde den. Åh, oh. Hvad siger I? I'm it with the shit. I am it with the shit. Oh. Holy shit. Get out from the toilet. Nej! What the fuck er det her? Nej! Nej. Herre nej, bro. Lad mig leve. Please. Shit. Fucking rope that shit, nigga. Nej, kom her! Ikke nummer, du er bare så dårlig. Jeg kan godt lade være. Skill issue. Den har et skill issue. Oh, what the fuck? Ui. Au. Au. Jeg har dig. Ikke. Lorte baby. Du kan ikke flygte fra os. Nej. Hvad siger I? Holy shit, mand. Men jeg gik sgu da i panik, jeg kunne ikke finde nogen. Jeg tror, vi gik to dig lige efter jeg hørte det der monster skrige. Der er et trofæ herinde. Og jeg tror sgu ikke, det var monster, der sprang. Jeg tror, det var mig. Nej, og nu falder jeg ned. Nej! Nej! Baby bag jer! Ikke kig bagud! Ikke kig bagud! Don't look at the baby, Lucas! Don't look at the baby!